Den her video, den kommer til at handle om, hvordan det lige er gået her på de sidste par dage, mens jeg har lagt video ud. Det er faktisk gået rigtig godt, og vi har fået mange afspilninger og, sådan, og likes. Skal vi se. Ja, og så skal jeg lige fortælle noget her igen. Hver måned, eller når jeg synes, jo, hver anden måned, cirka hver måned. Ja, det tror jeg. Vi skal lige have fundet ud af det. Det enten bliver det hver anden måned eller hver måned. Der kommer der til at være, eller der laver jeg en video, hvor jeg laver en skate med nogle af mine venner, som også skater, for at se, om jeg er blevet bedre, og det var meget fedt. Ja, der kommer til at der har faktisk kommet nogle videoer op af andre, der skater. Og jeg tror snart, vi kommer ind til Fælledparken, der vil vi også optage inde i Borgen nogle grabs. Ja, det er faktisk om 2 uger. Nej, det bliver sommerferie om 2 uger. Der kan vi godt være, at vi tager ind til Fælledparken faktisk. 2-3 uger. Ja. Der kommer nok nogle videoer, og hvor vi laver nogle grabs. Jeg har i hvert fald tænkt mig at lave nogle melon grabs inde på min kanal. Og det er faktisk gået rigtig godt med kanalen, synes jeg. Det er også med min. Altså I forhold til de dage, jeg har startet. Jeg startede 5 dage siden. Jeg har 5 subscribers, så cirka 1 subscriber hver dag. Og så skal jeg lige spørge jer derude om noget. Synes I, at jeg skal gøre det der med en skate? Fordi det synes jeg nemlig, og det må jeg gerne have. Eller det vil jeg gerne have. I skriver ned i kommentaren. Altså, dernede. Og nu kan jeg ikke helt huske det. Tror det var et eller andet fuldstændig. Jeg tror, jeg regner i hvert fald med, at når vi kommer ind til Fælledparken, der vil nok komme nogle videoer. Der er ligesom lille, den der ting, der går ud. Den der slags rulle, der går ud af sådan en væg. Logebenet. Ja, vi kalder det logebenet. Det er mega jo, nu kan jeg huske det. Der vil... Nu har jeg glemt det igen. Der vil vi optage nogle videoer, hvor vi mellemgrabber henover. Nu kan jeg huske det. Det er fordi, jeg vil gerne have, hvordan I synes, videoerne har været indtil videre. Og det skal I skrive dernede i kommentaren. Så ja. Og hvad skal vi med sige? Det har været fedt at lægge video ud til jer. Det har været fedt at lægge video ud til jer. Ja. Jeg synes, det har været meget sjovt at lægge video ud. Og der er faktisk ret mange, der har set vores video og likes og sådan noget. Så ja. Man burde næsten lave sådan nogle videoer, ikke? Hvor man lærer at skate. Hvor vi ligger. Det tror jeg faktisk ikke, vi skal gøre. Hvis I synes det, så kan I skrive, om I synes det eller ej. Hvor vi kan lære jer, hvordan man laver grabs. Og tricks. Bare tricks. Grabs, generelt. grinds, slides. Alt muligt. Ja. Så vi skriver bare i kommentaren, hvordan man gør. Så højst sandsynligt, så vil vi nok lægge nogle videoer ud, hvordan man gør det. Og starter vi vil ikke, hvis man kommer sådan en, der skriver, kan I ikke vise, hvordan man laver en ollie? Så vil vi selvfølgelig ikke gøre det, for det er sådan lidt bare en ollie. Men altså på den måde, jeg tænker, hvis at vi skulle gøre det, altså hvis I sagde ja til, at vi skulle gøre det, vise hvordan man laver tricks, eller lære tricksene, ikke? Så synes jeg, vi skulle starte sådan fra bunden af, altså lære ollier, og så synes jeg, man skulle øve sig lidt på det. Så kommer der en anden uge, hvor man lærer en top shove, eller kommer der en uge mere, hvor man lærer en 180, og så kommer lige så stille hard flips. Og de der tricks, man bare sådan normalt skulle kunne. Ja. Så. Så hyggeligt at snakke med jer. Ja. Tak fordi I gad at så med. Ses.